Er du klar, Simon? Ja. Hvad er status for holdet? Status til lige nu, at jeg tror sådan cirka vi ligger på en første plads på. Det tror jeg. Hvad så hvis I ikke for første, så er det rimelig meget pinligt at stå her og sige det? Nej. Jeg går tættere på med det kamera. Så gør vi noget ved det næste år. Dem der skal gå næste år. Ja, jamen det er jo det. Ja, hvad siger du, Andreas? Du har jo sådan... Jeg har ondt i ryggen. Jeg også godt sige, at vi har mange skader. Det... Ja. Du er også skadet. Ja. Du er skadet. Hvem er mere skadet? Alle er skadet.